at det er et meget fattigt land. Så de hurtigt kan tjene nogle penge, meget hurtigt penge. Jeg er Tina med. Jamen altså, den kan jo forbedres på mange måder, men altså, den kan ikke rigtig forbedres sådan helt vildt. Fordi det er allerede noget lort dernede. Nej, det tror jeg egentlig ikke. Altså, det er jo som sagt et rigtig fattigt land, så de har nok ikke råd til alt det der retshalløjsa dernede. Og ja, jeg har det selvfølgelig rigtig dårligt over, at der er selvfølgelig mange pirater, der burde sidde inde. Altså, det er jo godt, de bare bliver bumpet ned, og så får at vide, det, I må ikke gøre det. Og så går de ud og gør det alligevel. Altså. Nej, det tror jeg helt klart ikke. Jeg tror, hvis du går ned og spørger en helt normal 6. klasse, de ved nok ikke engang, hvor Somalia ligger. Så hvis vi har noget mere information i Danmark, så det kunne hjælpe befolkningen.